Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Og jeg har hjemme i dag. Jeg vil ikke mig! Jeg kommer først fredag. Det er sådan der. Jeg kan ikke lide min vejleder Dorte. Jeg bryder mig ikke om min vejleder Dorte. Bare så I ved det. Så nu ved I også det.